Sådan. Ja, og endnu en gang velkommen til Kjeld Nielsen. Skal vi give ham endnu en hånd på vej op? Først så vil jeg gerne sige tusind tak til menigheden og til Preben for at invitere mig. Det er altid stort at få lov til at samles i Jesu navn. Der er jo ikke noget, der er bedre, og der er ikke noget, der kan forandre mennesker mere end Jesu navn. Og når jeg har søgt Herren for et budskab her i dag, så er det blevet til et enkelt budskab om, at der er kraft i Jesu navn. Amen. Amen. Der er kraft i Jesu navn. Mange gange så kan vi stille os selv det spørgsmål, jamen, hvordan frigør jeg den kraft? Hvordan får jeg den kraft til at fungere der, hvor jeg er? Fordi man hører altid om det alle andre steder. Men lige her, hvor jeg er, det gør du ved bevidstheden om, at Jesus han er her. Han er lige her, hvor jeg er, til enhver tid. Og derfor er Guds kraft til stede her. Guds kraft er nok til, at du kan blive frelst. Det er nok til, at du kan blive frelst. Det er nok til, at du kan opleve helbredelse. Guds kraft er uomtvisteligt større end noget andet. Og jeg vil som lige indledning her læse mit yndlingsvers, eller to af mine yndlingsvers i Bibelen. Og ja, jeg har også andre yndlingsvers. Johannes 3, 16 og 17. De således elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal gå fortabt, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skulle blive frelst ved ham. Det er jo et fantastisk ord. Og det er jo det, som vi i gamle dage, i min ungdom, og så er vi langt tilbage i tiden, kan jeg godt sige. Der var det vi kaldte den lille Bibel. Eller som jeg boede 10 år i Norge og rejste som evangelist og forkynder i Norge, der kaldte de det Bibelen i en nøddeskal. Så du kan altid have Bibelen med dig, ligegyldigt hvor du er. Den fylder ikke så meget. Den er ganske enkelt. Budskabet om Jesus Kristus som Guds enbårne søn er blevet vor Herre. Han kom til verden for at frelse verden. Han døde, men han opstod igen. Han lod sig se af sine disciple, men han blev løftet op til himlen. Det er et fantastisk budskab, vi har. Der er kraft i Jesu navn. Og hvis du tænker, okay, hvad er så de to yndlingsvers, du vil læse? Skal jeg fortælle dig det? Det er fra Ordsprogenes bog, det tredje kapitel og vers 5. Stol på Herren af hele dit hjerte, og støt dig ikke til din egen indsigt. Og det er noget, som jeg har måttet lære mig, for jeg har altid vil støtte mig til min egen indsigt, til min egen forståelse. For jeg mener selv, at jeg har en rimelig sund forståelse af tingenes sammenhæng, og den har jeg støttet mig til. Men så kommer Gud og siger, støt dig ikke til din egen indsigt, men stol på Herren af hele dit hjerte. Og det betyder, at uanset hvad jeg oplever, uanset hvad jeg ser, uanset hvad jeg føler, så stråler der en ting over alle andre ting. Gud har sagt til mig, at jeg skal stole på ham af hele mit hjerte. Efter at have været pastor for menigheden i Tegn,
i 25 år, og nu er jeg blevet indsat igen som pastor, og ser en menighed, hvor vi på det meste havde omkring 125 samlet til gudstjeneste. Og så til nu, hvor man sidder 18-20 stykker. Der kan ligesom modet synke, og man kan ligesom sige, Gud, hvor er du henne? Og så kommer det her vidunderlige skriftsted. Stol på Herren af hele dit hjerte, og ikke på det, du ser. Jamen Gud, jeg ser jo ikke rigtig noget. Nej, netop. Det er derfor, du kan stole på mig, siger Gud. Og så tænker jeg, ja, det står i Ordsprogenes bog. Det er der rigtig mange, der kender, og det er fint. Men Gud, står det også andre steder? Ja, det gør det. Det står i Esajas' bog, kapitel 26, vers 4. Stol altid på Herren, for Herren er en evig klippe. Han er en klippe. Og det ved vi, som har været på Bornholm utallige gange, at når man er på klippegrund, så er der ligesom ikke rigtig noget, der kan rokkes. Herren er en evig klippe. Og det er mine to yndlingsskriftsteder, som jeg har både læst og citeret for mig selv igen og igen. Stol på Herren af hele dit hjerte, ikke på det, du ser. En af de gange, hvor jeg var nødt til at virkelig hæve det op over mit eget hoved, det var for mange år siden. Jeg havde en fætter, som boede i Norge, som fik kræft. Og jeg var lige kommet hjem fra Ukraine, fra en lille by, der hedder Ismail. Og vi havde oplevet, at Gud han greb ind og helbredte al slags sygdom. Og der var stort set ikke det, der ikke var i Guds hænder. Vi oplevede så mange ting. Og jeg kom hjem fuld af mod. Og da jeg hørte, at min fætter han havde fået kræft, så tænkte jeg, jamen okay, han ligger på sygehuset i Stavanger. Ved du hvad, jeg tager en flyver derop. Jeg skal da bede for ham. Jeg skal da lægge hænder på ham. Selvfølgelig skal jeg det. Og så bestemte jeg mig for at tage flyveren derop, så kommer der en dame til mig og siger, ved du hvad, hvis du gør det, så betaler jeg flyveren. Så tænkte jeg, Gud, så er det din vilje. Så er der ingen tvivl. Og så rejste jeg derop og kom ind der, men jeg kunne næsten ikke kende ham. Han var hævet overalt. Og han sagde til mig, nu skal du bare se nogle elefantben, sagde han. Så sagde han, nej, jeg har ikke brug for at se elefantben. Men nu skal du høre. Og så fortalte jeg ham om Jesus Kristus. Han troede på Gud, han troede på Jesus Kristus, men jeg fortalte ham om de oplevelser, jeg havde haft i Ukraine, og sluttede af med at sige, Boris, må jeg bede for dig? Og så sagde han, ja, det må du. Og jeg bad for ham, lagde hænder på ham, bad for ham, bad Gud om at gribe ind i hans liv. Og var lykkelig over det. Jeg tog hjem igen med flyveren efter nogle få timer på hospitalet, og dagen efter fik jeg at vide, at han var død. Der var han væk, han var hjemme ved Herren. Det gjorde, at jeg blev så vred på Gud. Og jeg sagde, Gud, hvorfor skulle jeg bede for ham? Hvorfor skulle jeg tage op til ham, når du ikke engang gider at helbrede ham? Det var ikke smart sagt. Og Gud tog mig i skole. Og han sagde, stol på mig af hele dit hjerte. Ikke kun på det, du ser. Stol på mig. Boris har jeg taget til mig, fordi hans tid var over. Og det har ikke noget med dig at gøre. Og så siger jeg, hvorfor skulle jeg bede for ham? Og så siger Helligånden til mig, lydighed må du lære.
Du må lære lydig. Stol på Herren af hele dit hjerte. Og nu siger jeg her, som indledning, at der er kraft i Jesu navn. Der er kraft til frelse, og der er kraft til lægedom. Og det siger jeg med fuld frimodighed. Fordi Jesu navn er ikke et hvilket som helst navn. Jeg kan læse det i Matteus evangeliets første kapitel, om hvordan at Maria hun får at vide, at hun skal kalde ham Jesus. For han skal frelse sit folk fra deres synder. Og hvordan at Lukas han skriver i Apostlenes Gerninger og det tredje kapitel, at der ikke er frelse i nogen anden, hverken på jorden eller i himlen. Der er ikke noget andet navn, hvorved vi kan blive frelst. Der er kun frelse i Jesu navn. Og det er en løgn fra helvede, når folk påstår, at de kan have en Buddha-figur derhjemme, som de kan tilbe og holde andagt foran. Det er en død ting. Den gør ingenting. Eller når at man begynder at nævne, jamen alle er der lige så god som Gud for de islamiske folk. Nej. Der er kun Jesus. Der er kun frelse i Jesu navn. Han formår til gengæld at forandre alt og forvandle alt, gør alle ting nye. Han formår at stå ved sit eget ord om, at når du kommer til ham og inviterer ham ind, så er alt det gamle forbi, og noget nyt er blevet til. Gud er mægtig til at gøre langt mere end det, som du og jeg forstår og beder om. Og jeg forstår og beder om meget. Men Gud, han er langt mægtigere. Han er langt mægtigere, end det, jeg forstår at bede om. Der er kraft til lægedom i Jesu navn. Disciplerne, de vandrede med Jesus. Det kan du læse om i alle fire evangelier. Det interessante ved det nye testamente, det er jo, at vi læser i Apostlenes Gerninger kapitel 9, at Paulus han var på vej til Damaskus med et brev fra ypperstepræsterne og de skriftlærde, hellenisterne og farisæerne og sadukæerne og alle den der kirkelige myndighed, der var på den tid, med tilladelse til at tage de kristne til fange og føre dem til Jerusalem, kaste dem i fængsel og nødvendigt slå dem ihjel. Han havde lige set Stefanus blive slået ihjel, og han havde, der står, han bifaldt det. Det betyder faktisk, at han klappede i hænderne. Og så rejser han til Damaskus, og der, midt på vejen til Damaskus, der er der et lys, klarere end solen, som stråler ned over ham og blænder ham. Og han hører en røst fra himlen sige, Saul, hvorfor forfølger du mig? Og han rejser sig ikke engang op, for det kan han ikke. Han ligger på jorden og siger, Herre, hvem er du? Og hans røsten siger, jeg er Jesus, som du forfølger. Og så får han en besked fra Herren om at gå ind i Damaskus, og han møder Ananias. Det kommer sig så vældig, at han bliver helbredt for sin blindhed og så videre, fordi han var blind af lyset. Men det korte og det lange er i det her. Og jeg tænker, her har vi en mand, der har forfulgt Guds menighed, som har forsøgt at hindre forkyndelsen af evangeliet. Og lige netop den mand møder Gud overnaturligt og fantastisk der på vejen til Damaskus. Og jeg tænker, åh Gud, hvor ville jeg gerne have været i det lys. Hvor ville jeg gerne have hørt dig tale en røst til mig. Men det hører jeg ikke på den måde. Jeg hører det ikke på den måde. Jeg fik ikke den oplevelse. Det gjorde Paulus, og jeg forstår ikke hvorfor. Men Gud har det med at åbenbare sig for mennesker, når de mindst venter det. Så kommer Gud og åbenbarer sig.
For der er kraft i hans navn til frelse. Der er kraft i hans navn til frelse. For alle mennesker. Ikke bare dem, som vi måske i sammenligning med Paulus kan sige, du er tæt på, du er ikke langt væk. Men for alle dem, som er langt væk, er der kraft til frelse i Jesu navn. Og Gud arbejder dag og nat for at frelse mennesker, som du og jeg har bedt for, uden at vi aner det. Og derfor er det vigtigt, at vi stadigvæk ved, at der er kraft i bønden. Eller som Jakob siger i sit brev, en retfærdig bøn har stor kraft i sin virkning. Og det er fantastisk. Lad mig fortælle dig en lille hændelse, der fandt sted her for, ja, hvis jeg nu siger 3 måneder siden, så tror jeg ikke, det er meget længere siden, hvis det er overhovedet er længere siden. Og det er en mand, der boede lidt uden for Hillerød, som han var ikke en kristen, tværtimod. Men en dag så synes han pludselig, der må være mere end bare det at være til. Og han begyndte at søge rundt omkring, der må være mere end bare det, at jeg er her, der må være meget mere. Og han synes ikke, han kunne finde noget. Så kom han til at læse om et kloster på Lolland. Og så tænkte han, det kunne da godt være. De havde sådan nogle retreat, og de havde noget stillestunder og så videre. Det kunne da godt være, at han skulle tage derned. Og så tog han derned i nogle dage. Og dernede, der havde de jo sådan en lille stillestund i kapellet. Og en dag så gik han ind, det var langt fra, alle som var dernede, der gik ind til de her stillestunder, det var det langt fra. Men han gjorde det, og kom ind og satte sig ned. Når han sætter sig ned der på stolen, så mærker han en, der prikker ham på skulderen. Og så vender han sig om, og der står Jesus. Og i samme øjeblik, han ser Jesus, så bliver han fyldt med en varme indvendig, som skaber endnu større længsel og begær efter at lære Jesus at kende. Og da han blev til at snakke til Jesus, så var Jesus væk. Så var han der ikke mere. Jamen, kan Jesus gå ind i et kloster? Skal han ikke komme i pinsekirken da? Det er da her, han hører hjemme. Nej. Han var der og møder manden, og han kommer hjem til Hillerød og begynder at søge, fordi han har mødt Jesus. Han begynder at søge, og han kommer ind i folkekirken og føler, der er et eller andet, der ikke er tilfredsstillende. Uden han kunne sætte ord på det. Så gik han videre og besøgte ind i den katolske kirke. Det var heller ikke lige det. Han gik videre. Han kom til Indre Missionen, Luthersk Mission. Nej. Og så en dag, han gik på Mildnersvej, så ser han pludselig, at frikirken i Hillerød, de har fællesspisning. Torsdag aften, 5:00. Jamen, det er torsdag aften nu, siger han. Klokken er 4:45, eller hvad? Han går i hvert fald ind og sidder derinde, og så begynder han at fortælle sin historie, og synes, det var dog fantastisk, det her. Og mens han sidder og fortæller sin historie, så sker der 2 ting. Det ene er, at han kommer til at se over på en informationstavle eller væg, hvor der står, at der er alfakursus. Og så tænkte han, det er måske lige noget for mig, det her. Der tror jeg vil tage del i. Og det beslutter han sig til, og vil gå på alfakursus. Men det andet, der sker, det er, at der er en dame, som står og lytter til det, og hun siger pludselig, jamen, er du her? Ja, siger han. Jamen, vi er jo naboer.
du bor jo på den og den vej ved siden af os. Ja, det gjorde han. Ved du godt, at for et halvt år siden, der besluttede min mand og jeg os til at bede for dig, at du måtte finde frelsen. Og stod han der. Han havde mødt Jesus. Må jeg sige noget til jer? Det nytter at bede. Bønnen fra en retfærdig har mægtig virkende kraft. Der er ikke noget, der er umuligt for Gud. Og jeg glæder mig til at møde manden. Det er det sket, som sagt, i Hillerød Frikirke for 3 måneder siden. Han kom med i en livsgruppe, som de kaldte det. Det havde de sådan en gang imellem livsgrupper. Det har de. Og han kom tilfældigvis med i en livsgruppe, hvor 2 af mine sønner også er. Og de kom hjem og fortalte det. Og sagde, far, nu skal du bare høre. Og så fortalte de den beretning her. Gud formår at gøre langt mere end det, vi forstår eller kan se. For Gud er almagtens Gud. Jeg vil sådan opmuntre dig til. Lad være med at stole på, at der ikke sker noget, når du beder. For det er en løgn fra helvede. Når du beder, så sker der noget i den åndelige verden, som du og jeg ikke altid kan se eller føle. Men stol på Herren. Jesus han sagde i den ypperste præstlige bøn i Johannes evangelis kapitel 17, at far, jeg ved, at du altid hører mig, når jeg beder. Tænk, om jeg kunne give det samme vidnesbyrd. Far, jeg ved, at du altid hører mig, når jeg beder. Og er der ikke andre tidspunkter, hvor Gud han hører på mig, så gør han, når jeg beder. Han gør det, når jeg beder. Og han ved allerede, hvad der ligger på mit hjerte. Og han har allerede, før jeg åbner min mund og beder, der har han allerede sendt engle ud, som arbejder på det svar, som jeg skal modtage. Og det er fantastisk, fordi vi har nogle gange svært ved at forstå Gud, fordi vi har vores egen idé om, hvordan Gud skal være, og hvordan han skal opføre sig, og hvordan han skal gøre tingene. Og hvis ikke Gud gør tingene på vores måde, så tænker vi nej. Han hører ikke min bøn. Men det gør han. Og der kommer en hændelse til mig, som jeg har beskrevet i min bog, om en aften, hvor jeg boede ved forstanderen dernede. Han er rejst til USA nu, tror jeg. Alexander Ilash. Og bor i USA, men jeg boede ved ham. Og var gået til sengs. Jeg havde sådan et værelse. Det var fantastisk. Jeg faldt i søvn og sov, og så blev jeg banket op ved 1:30-2-tiden. Der blev jeg banket på min dør og blev vækket. Og så står de derude. Du må komme her ind i stuen, fordi der er altså en ung mand herinde, der vil bedes for. Og jeg tænkte, Gud, kunne du ikke have sendt ham i morgen, når jeg var så udvildet? Men nej, han stod der, og jeg måtte tage tøj på og gå ind i stuen, og der stod han, og hans mor sad på en stol over ved væggen. Og så siger jeg til ham, hvad er der galt med dig? Og så siger han, jeg har sådanne smerter i min mave. Det gør så ondt i min mave, jeg kan ikke tåle at få noget i maven. Okay, siger jeg så. Tror du, Jesus skal helbrede dig? Nej, det tror jeg ikke på. Nå, hvorfor kommer du så her? Fordi du kan jo bede for mig. Jeg kan jo ikke gøre noget. Jo, du. Nå, okay, siger jeg så. Hvis nu Gud helbreder dig, vil du så blive en kristen? Stod han lidt og så på mig og siger, nej, det vil jeg i hvert fald ikke. Jeg vil da ikke være en kristen. Men hvad vil du så? Jeg vil bare helbredes. Så jeg kan gå ud og drikke med mine venner. Vi skal mødes ude på den bar her, og jeg skal drikke os hørende fuld og have det godt. Så blev jeg så rasende.
Jeg sagde, nej, unge mand, sådan spiller klaveret ikke her. Det er ikke sådan en købmandsbutik, du kan gå ind og røve, hvad du vil have. Nej, så kan du bare have ondt i maven, og så vendte jeg om og gik ind på mit værelse, og var ved at skulle tage tøjet af og gå i seng. Så kom Helligånden, og han kom lyslevende ind på rummet til mig, og sagde, hvad bilder du dig ind? Jamen, han ville ikke være en kristen. Det var det eneste, jeg kunne sige. Han ville ikke være en kristen. Når jeg sender nogen til dig, som har brug for forbøn, så skal du bede. Du skal ikke bekymre dig om deres opfattelse, hvordan det går dem eller noget. Du skal bede. Og jeg har sendt denne mand til dig, for jeg har planer med ham. Og om 3 dage, så kommer han til at stå i en situation, hvor han har brug for det, du gør. Kan du så komme ind og få bedt for ham? Så gå ind igen, og så sig til ham, okay, kom så her. Og så sagde jeg, Jesus, jeg rørte ham ikke. Det var Jesus. Og så nåede jeg ikke at sige mere. Så hoppede han op, og så skreg han, jeg er helbredt, jeg er helbredt. Jeg sagde, hvordan kan du vide det? Jamen, jeg kan mærke det i min mave. Jeg er helbredt. Han, wow! Så fløj hans gamle mor op af stolen. Og så sagde hun, så, jeg har et dårligt knæ her. Jeg kan ikke gå uden krykker. Du må også lige bede for det knæ, da. Og så ville jeg jo ikke lægge hænder på hendes knæ, så jeg sagde bare, okay, Jesus helbred også hende. Og så begyndte hun sandelig at danse og sagde, jeg er helbredt. Og jeg stod der og måbede og anede ingenting. Men de var glade, og de gik. Og hvad han så mødte 3 dage senere, jeg tror, du kan læse om det i bogen. Jeg er ikke sikker, men jeg tror, du kan læse om det i bogen. Hvordan at Gud var med ham, og hvordan han til sidst gav sit liv til Kristus. Gud er mægtig til at gøre langt mere end det, vi forstår, for han er almagtens Gud, og hans kraft er kraften over alle kræfter. Og det er ligegyldigt, hvor stor en kraft du kan tænke dig til. Han er større og mægtigere end noget andet. Og han vil bo i os. Wow! Wow! Så når jeg går ned i brusen, Gud, så er din kraft med mig. Når jeg går ud og ligger ved stranden, det sker ikke så tit mere, men jeg har ligget ved stranden ved Sortehavet sammen med Preben. Og det er ikke fordi, vi bare ligger ved stranden derovre. Så er hans kraft med mig der. Jeg kan huske, da vi lå der ved stranden ved Sortehavet, jeg skulle op og hente en is eller sådan noget i en isbod. Og så står den unge dame derinde, og hun græder. Og sådan lidt, så siger jeg, er der noget galt? Kan jeg bede for dig? Jesus elsker dig. Og jeg fik lov at bede for hende. Hvordan kunne jeg finde på det? Fordi Guds kraft altid er med mig, når jeg går der. Han bor i mig. Helligånden er i mig. Og jeg blev forbavset over, hvor få mennesker, der lægger vægt på Helligånden. Hvor få mennesker, der egentlig tager det med Helligånden alvorligt, uden at tænke over, at Jesus sagde, lige inden han blev løftet op til himlen, da de stod ude på Oliebjerget, stod han og sagde, I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og derfor så læser du om apostlene, når de gik og forkyndte evangeliet alle mulige steder, og nogle gange så måtte Gud piske dem til dem gennem forfølgelse og flytte dem ud alle steder, så de kunne forkynde evangeliet overalt. Alle steder, så var der 2 ting, de spurgte efter. Det ene var, fik I Helligånden? Hvis de sagde nej, fik man engang, er I overhovedet døbt? Med hvilken dåb er I døbt med? Og
der måtte de bede for den, de måtte døbe den. Den, der tror og bliver døbt, skal blive frelst. Omvend jer og lad jer døbe, så skal I få Helligånden som gave. Guds ord er fyldt med løfter om Helligånden. Og det er meget få mennesker, der forstår betydningen af Helligånden. Og som forstår betydningen af det at kunne søge Herren og lade sin ånd tale i tunger. Tungetalen er meget undervurderet. Den er utrolig undervurderet. Men jeg ved, det har betydning for vores liv, at vi gør det, der står i Bibelen. For et par måneder siden var jeg i Roskilde, Impact Church, og selv den bog, som lige var kommet ud. Og jeg solgte den også i Hillerød. Og lad mig sige det sådan, at der var et ældre ægtepar i Sønderjylland, som havde været kristne hele livet, som var døbt med Helligånden. Men med årene var det her med tungetalen holdt op med at fungere. For den ene eller anden, han talte ikke i tunger, mand. Det var han holdt op med. Så købte min bog, og konen ringede. Han er begyndt at tale i tunger hver dag nu. Han er begyndt at tage i tunger hver dag. Det er fantastisk. I Hillerød, der var der en ung mand. Og når jeg siger ung, så er det i forhold til mig. Og det siger sådan lidt, ikke? Altså, en mand på 65 år er ung i forhold til mig. Han købte bogen, og vi sad der ind til fællesspisning, så kom han hen og satte sig ned og sagde, jeg har lige en høne, jeg skal plukke med dig. Jeg har købt din bog, og jeg er halvvejs igennem den. Først så vil jeg komplimentere dig for, at du har skrevet med større bogstaver end normalt i en bog. Så selv jeg kan læse det. Og så sagde han, men når du skriver om Helligånden, så gik det op for mig. Når jeg kører på arbejde hver dag, så har jeg altid sat P3 på, eller nogle gange andre også P1, men det var radioen, der kørte med musik og for at få ham i godt humør. Ved du hvad, siger han? Efter jeg har læst din bog, så har jeg slukket for radioen, og så bruger jeg tiden på vej til arbejde til at tale i tunger. Og det giver et helt andet livsindhold, sagde han. Hold da op! Gud, han er fantastisk. Og derfor så vil jeg slutte af nu igen med at sige, stol på Herren af hele dit hjerte. Lad være med at stole på det, du selv forstår, for Gud er større end. Gud er større end. Amen. Halleluja. Og mens vi har talt her, mens jeg har talt her, så har Guds ånd været rundt og rørt ved hjerter. Og har rørt og givet overbevisninger og gjort noget i mennesker. Måske er du endda blevet helbredt. Og 14 dage siden i tegn, der startede jeg gudstjenesten med at sige, hvis du er syg eller dårlig, så læg lige nu hånden på det syge sted, og Gud han vil røre ved dig. Og det kunne jeg jo ikke vide, om Gud vil. Det var jo mærkeligt noget at sige. Så jeg fik anfægtelser, mens jeg sagde det. Men jeg bad, og der var en, og nu siger jeg igen en ung mand. Det er relativt, ikke? Det er ikke en på 20 år, det er måske en på 45 år, 50 år. Han kom til mig før gudstjenesten, satte sig ned sammen med mig og sagde, jeg har så ondt i min ryg, jeg kan ikke gå, jeg kan ikke bevæge mig. Og så sagde jeg, du er da nødt til lige, at, når vi er færdige her, bære kopper og tallerkener ned og så begynde at vaske op. Men jeg kan ikke, siger han så. Jeg kan ikke overhovedet ingenting. Da gudstjenesten var over, så sprang han op og for ned med kopper. Og bagefter så for han over der, hvor vi bor, så slæbte han en sofa op ned fra kælderen op på første sal. Han var bare helbredt. Uden nogen havde sagt noget, så var han blevet helbredt. Og det kom han først til at opdage, da han bar sofaen op.
Og tænkte, hov, det kan jeg ikke. Så Gud er mægtig til at gøre ting, som vi ikke altid ser eller forstår. Det er derfor, der står, støt dig ikke til din egen indsigt, din egen forståelse, men stol på Herren. Og når du beder, så har din bøn en betydning. Halleluja. Så jeg vil anbefale dig med de ting, jeg har nævnt lidt fra bogen her. Køb bogen. Læs den og bliv opmuntret. Og jeg har nær sagt, giv den gerne videre til nogen. Køb gerne et par stykker og giv det videre til nogen. Fordi det har en betydning. Jeg har bedt over den bog, og jeg har salvet bogen og bedt Guds ånd om at lade bogen bringe det budskab ud til mennesker, som han har givet mig at bringe. Og når du køber bogen, så støtter du også min tjeneste. Jeg vil arbejde på en ny bog nu, som handler om de sidste tider, inden Jesus kommer igen. Og ikke mindst om, at han kommer igen. Hvad enten du tror det eller ej, så kommer han igen. Halleluja. Var det nyheder, som du ikke har tænkt på? Så den håber jeg får færdig sidst på året, eller i begyndelsen af det nye år. Men lad os bede sammen. Far i himlen, jeg takker dig og priser dig. Først og fremmest for dit nærvær. Men jeg takker dig og priser dig for dit levende ord. Og fordi du er her til stede. Herre, nu beder jeg om, at du ved din Helligånd vil røre ved hver enkelt hjerte. Og Herre, jeg beder om, at du vil skabe noget nyt, som forandrer hverdagen for os. Og er der sygdom iblandt os, så ved vi, Herre, at du er Herre over al sygdom. Tak for din helbredende kraft må slå igennem og møde folk. Herre, jeg priser dig, fordi du hører bønnen. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Og jeg har lyst til lige, inden jeg sætter mig ned, har jeg lyst til lige at sige, vi havde en dame i menigheden i Tegn. Hun er død og borte, men hun var det mest elskelige og det mest trofaste, som man kan tænke sig. Hun kom også en dag frem og sagde til mig, jeg har så ondt i ryggen. Vil du bede for min ryg? Jeg kan ingenting. Og jeg siger dig, Gud, han har skabt hele mennesket. Han er en mester i at tage sig af rygsmerter. Så jeg sagde, ja, det gør jeg da. Og hun gik lidt krumbøjet og med ondt i ryggen, da hun gik fra gudstjenesten. Og jeg begyndte at tænke, åh Gud, hvorfor helbredte du hende ikke? Nu var hun her. Nu passerede den chance, Gud, til at vise dit nærvær. Og hun gik og kom hjem, og så mødte jeg hende igen ugen efter på gudstjeneste. Hun var trofast som guld. Hvis guld kan være trofast. Så kom hun, så siger hun, nu skal du høre. Det var mærkeligt. Jeg kom hjem, og vi gik i seng, efter vi havde takket Herren. Og midt på natten, så skulle jeg op og på WC. Og jeg rejste mig op og gik på WC, og jeg gik ind og lagde mig igen. Og da jeg lagde mig ned, så tænkte jeg, hov, det kunne du ikke. Det der, det kan du ikke. Du kan ikke rejse op og gå. Hun havde altid skulle have manden til at hjælpe sig. Det kan jeg ikke, det der. Og så i bare kodhed, så tænkte hun, jeg rejser mig op igen. Og hun rejste sig op igen, og hun stod ud af sengen igen. Og hun satte sig ned i sengen og rejste sig op. Hun var fuldstændig helbredt. Men hvorfor gjorde Gud det ikke med på gudstjenesten til opmuntring for folk? Hvorfor gjorde han det først om natten, hvor der ikke var nogen til stede? Ved du hvad mit svar er? Gud er suveræn. Han gør, hvad han vil. Det er vores opgave at stole på ham af hele vores hjerte. Amen. Amen. Tusind tak til Kjeld. Herligt. Jeg har set, at Gud har brugt ham fantastisk. Når jeg har rejst med ham,
Og er du her i formiddag, og du ønsker personlig forbøn, så kom frem nu med det samme under lovsangen. Bare skynd dig frem, og så